Og tænkte, der er ikke noget, man bliver så glad for som det. Hele dagen er reddet. Ja. Det er jo, jeg er student, og så så tog jeg ind i København. Jeg boede i Næstved dengang, og så tog jeg til København og gik på translatørskolen, og der blev jeg korrespondent i tysk og engelsk. Og det var under krigen, og vi skulle være hjemme kl. 8 om aftenen. Inger Larsen arbejdede flere år som korrespondent, inden hun videreuddannede sig til lægesekretær og flyttede til Grenaa. En dag var hun på besøg hos en veninde, da det bankede på døren. Der åbnede jeg døren for Holger, og han var godt nok min store kærlighed. Det var han. Og han er så også død jo. Men ja, med ham oplevede jeg mange ting. Ja. Og vi talte simpelthen også om computer dengang, men det blev vi enige om. Det fyldte for meget, det havde vi ikke plads til. Det var det, før den bærbare. Så ja, jeg er 36 år sammen med Holger. Vi giftede os ikke, fordi vi synes, vi passede bedst sammen, sådan som vi var. Vi ville ikke sidde lårene af hinanden. Efter Holgers død i 2007 sætter Inger sig igen på skolebænken. Hun starter i EDB-klubben Underhuset, hvor ældre medborgere undervises i EDB. Jeg er der 2 gange om ugen. Normalt kommer de kun 1 gang om ugen, eleverne jo ikke, men jeg havde ret meget tid til overs. Og så spurgte jeg, om jeg også måtte komme om torsdagen. Jamen, det måtte jeg gerne. Og det var fint. Så jeg kommer 2 gange om ugen. 2 timer. Jeg er samtidig helt nervøs for, at de kan holde ud og se mig. Og jeg er jo også døv. Jeg kan kun høre Jørgen Nielsen, når han taler. Hvis de andre begynder at tale sammen, så kan jeg kan godt høre, at de snakker. Bevar mig vel. Men jeg kan ikke høre, hvad de siger. Så en gang imellem er der en, der forbarmer sig over mig og taler til mig direkte. Og så købte du din første computer i en alder af? Ja, hvad har jeg været? 87. Ja. Ja, men det er jo ikke så gammelt sådan set. Nu om dagen. Så står også i avisen, at folk bliver ældre. Så det er dem, jeg hører til, altså. Og så gik du ellers i gang med at lære om computer? Ja, det var jo som at gå i skole. Og jeg har aldrig haft noget imod at gå i skole. Jeg har altid syntes, det var rigtigt. Det har jeg jo ikke kunne tænke mig af. Jeg havde mange mennesker, jeg skrev til, fordi jeg boede jo egentlig i en udørk af Grenaa, når jeg vant til. Jeg boede i København og Næstved og sådan nogle forskellige steder. Og så jeg skrev mange breve. Det gjorde Holger også. Vi var meget skrivende, og det kan man jo på en computer. Og det er jeg meget glad for. Og så lærte jeg jo at sætte billeder ind og hente oplysninger på computeren. Og det er jo, jeg pryder alle mine breve med billeder fra computeren. Og når jeg kommer hjem med en opgave derovre fra, som jeg så skal prøve af herhjemme, så er det jo ikke altid, det lykkes i første omgang. Og så sidder man der og makker med det, og med endelig. Så får man trykket på den rigtige. Og så går den op. Og tænkte, der er ikke noget, man bliver så glad for som det. Hele dagen er reddet. Ja. Så kan man blive rigtig stolt af sig selv. I kraft af sin ukuelige energi er det også lykkedes Inger at få sig et øgenavn på holdet. Ja, den er ung pige i huset. Det var det var kopperne. Vi drikker kaffe til sidst. Og småkager. Og det skal jo vaskes op. Og det foregår op i køkkenet på Hedebocentret. Og så blev de for tunge. De er jo tunge at bære i sådan en plastikkasse. Ikke? Så har jeg sådan en kuffertruller. Så tog jeg dem derpå. Så jeg kører op og vasker op. Inger, nu har jeg ikke spurgt om din alder. Vil du afsløre den? Min alder? Ja. Ja, jeg er født i 20. Så kan du måske regne ud, at jeg er 91. Ja, jeg kan heller ikke selv forstå det, men sådan går tiden. Det går ganske af sig selv. Klarer du dig selv fuldstændig? Ja, jeg har hjælp til rengøring. Der er en meget sød dame, der kommer. Hun bor herovre fra. Det er Jonna.
Hun kommer og gør fint rent. Okay. Og jeg sagde også til hende sidste gang, hun var, jeg drukner i skidt, hvis ikke du kommer. Ja, sagde hun så. På trods af sin høje alder, holder Inger sig levende orienteret om verden omkring sig. Jeg holder jo Berlingske Tidende, og den læser jeg hver morgen. Den kommer her kl. 6 om morgenen. Og så holder jeg Jyllandsposten lørdag og søndag. Jeg læser, fordi jeg ikke hører så godt, så læser jeg jo mere nyheder her. Jeg ser også meget fjernsyn, og der ser jeg nyheder, og så jeg kan godt lide at se politik. Hvordan kommer du rundt i byen? Ja. Når du skal ud og handle for eksempel? Ja, jeg skal ud og købe ind, og det kan jeg altså heldigvis gøre i min lille bil. Og jeg har så heldigvis fået kørekortet fornyet. Ja. Et år. Jeg kan køre et år, og så tænker man, ja, så holder du ikke næste gang. Men jeg kan stadigvæk se, gudskelov. Indtil for få år siden kørte Inger i sin bil til både Nakskov og Hjallerup. Men nu har hun indskrænket sin operationsradius. Så jeg nøjes med at køre her i byen. Så gør jeg ikke så meget skade. Og jeg sørger for at komme væk i god fart. Holde en god fart, så jeg ikke sidder der, som vi sagde i gamle dage, en mand med blød hat. Når der kom sådan en kørende, langsomt kørende, det er en med blød hat. Så sådan en vil jeg ikke være. Jamen jeg synes, det går rigtig godt. Det ikke. Når du nu ikke får dit kørekort fornyet på et eller andet tidspunkt, hvordan vil du så komme rundt? Nej, det er spørgsmålet. Så jeg har tænkt mig at købe en miniscooter. Jeg var lige ved at købe en nu her, før jeg skulle have et nyt kørekort, men så fik jeg jo kørekortet, så blev det ikke nødvendigt. Og så har jeg tænkt mig at udstyre mig med lædertøj, som dem, der kører på motorcykel, og hjelm og det hele. Det kan godt være, det er fjollet, men man tror, jeg vil gerne hygge sig lidt. Det er, når man bliver gammel, det er noget af det bedste, det er at have det morsomt, og have det rart, i stedet for bare at sidde og glo. Ja, jeg kan samtidig være bange for, at jeg plapper løs for meget, fordi jeg går jo meget alene. Ikke? Og det generer mig altså ikke overhovedet, jeg befinder mig udmærket. Men jeg taler til fuglene, og til alle de hunde, der kommer, dem taler jeg også til. Jeg tænker, det er nu, og mange gange så må jeg sige, og så taler jeg også til fremmede mennesker, når jeg møder. Det gjorde Holger altid, og det har jeg aldrig gjort. Nu gør jeg det, nu han ikke er her. Og så siger jeg til mig selv, hold kæft,